Vi laver en julekalender. Astrid, hun er ved at lave et æbletårn. Du skal ikke sige, hvor dato tårn. Er. Hvor dato er det? Det er den tredje. Det er den tredje. Det er den tredje, det er den tredje, det er. Og det er pisse hyggeligt. Og nu, vi er køkken. Og vi er ved at... Det er vi bare. Og vi er, har pause indtil klokken kvart i 12. Og så skal vi ned og lave noget mad, mere mad. Vi er super seje. Og vi har fået cola, fordi vi er helt vildt seje. Det er lys, og vi sidder på lærerværelset, og det er bare rigtig hyggeligt. Og der kører sådan en traktor derom nogle gange, fordi det ved vi ikke, hvorfor. Det er hyggeligt. Og vi har bare kage. Og vi skal have kage i København. Det ved jeg ikke, om vi må sige. Vi skal til København i morgen. Det er rigtig spændende. Så nu er vi lige ved at kede os lige lidt, og ved at lave et mærkeligt tårn. Og vi skal se, om Astrid kan slå sin egen rekord. Og det kan hun bare ikke. Det går ikke særlig godt i hvert fald. Okay, nu dør det. Er vi klar? Er vi klar? Så. Nå, så vi vil bare lave, jeg har spist mit æble. Vi vil bare lave sådan en julekalender. Hvad skal vi gøre? Skal vi synge en julesang? Vi synger en julesang, det er Martine, vi starter. Nej. Hvad skal vi synge for en sang? I er så gode. Ja, godt. Hvad var det, vi sang nede i køkkenet? Pak den. Ej, men hvis vi står sammen i pakten, vil ingen kunne skille os. Det er skide spændende. Og nu er det jeres tur til at lave et eller andet juleagtigt. Eller så laver et eller andet juleagtigt. Jeg vil også gerne være med til at synge Last Christmas. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special, special. I wrapped it up and said it, bring it, sing, I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, det er hyggeligt. Der er en nissemand, der vil være med til at spille guitar, sammen med Sara. Kan du godt spille Last Christmas? Det prøver vi. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears. Jeg synes, det er lidt nederen, der er der ikke en someone special. Nå, det kan godt være, at vi skal slutte vores julekalender, inden det bliver alt for langt. Har I et sidste ord, eller? God jul! Vi kan godt lide kage og julemad. God jul! God tur til København! Vink, Sara. Vink, Astrid. Yay!